Ja, Carl, det bliver sådan noget med, at jeg kommer til at smække dit hold op ad væggen, og så kan du nok komme til at opleve lidt af den ubehagelige oplevelse om at tabe til guns from the håndsag. Så jeg skal bare have fat i dit hold, og så skal jeg vise dig, hvordan blå det virker. Eller det var jo ikke blå, vi snakkede om. Du skulle jo have den grønne linje, så det er jo grønt, du får, så det kommer til at gå galt. Ønsk mig held og lykke, Carl. Og tak for nu, Carl. Det var første slag med det grønne hold.